Mine kære tilhørere, de kender sikkert Johannes 3,16, det vers, vi kalder for den lille Bibel. 10 således elskede Gud verden, at han gav os sin søn den enbårne, for at hver den, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have det evige liv. Hver gang jeg læser det vers, tænker jeg også på Efeserbrevet 3,18, hvor Paulus beder om, at vi må kende Guds kærligheds højde, dybde, bredde og længde. Til intet sted har vi Guds kærligheds 4 dimensioner udtrykt så klart som her. Højden i Guds kærlighed er den første sætning. 10 således elskede Gud verden. Allerede dette er forunderligt, at Gud, som bor i det høje og hellige, elsker den verden, som han selv siger ligger i det onde. Den verden, hvor der hades og myrdes, lyves og stjæles, kriges og slås, og hvor mennesker forbitrer og ødelægger livet for hinanden. Men det var det, Jesus kom for at fortælle os om i mange lignelser. Det tabte får, den tabte mønt, den fortabte søn. Men hvor er det godt, at Gud ikke nøjedes med at sidde op i sin himmel og have ondt af os. Her kommer vi til dybden i Guds kærlighed, så at han gav os sin søn den enbårne. Guds kærlighed steg julenat herned til os i det lave, så vi nu kan sige med Paulus, Jesus Kristus elskede mig og gav sig selv hen for mig. Eller som Jesus selv siger, menneskesønnen er kommet for at give sit liv til en genløsningsbetaling. Dette er mit legeme, som gives for eder. Han gav og gav, til han ikke havde mere at give os. Her kommer vi til bredden af Guds kærlighed. Han gav sin søn den enbårne, for at hver den, så bred er Guds kærlighed, hver den, som vil, han modtager livets vand uforskyldt. Og så er det lige meget, om du er en stor synder eller en lille synder, til Gud har ingen sted børn. Længden i Guds kærlighed er den sidste sætning, men har et evigt liv. Ja, så længe varer Guds kærlighed en evighed. Men der stod en betingelse. Hver den, som tror på ham, kære tilhører, vær oprigtig. Har du i tro modtaget denne kærlighed, som Gud tilbyder også dig i sin søn? Hvis du ikke skal fortabe, som der stod, så beder jeg dig indtrængende og alvorligt. Sig ikke nej til Guds kærlighed, men luk dit hjerte op for ham. Måske du vil spørge, hvornår bliver jeg værdig nok, god nok til den kærlighed? Min ven, det bliver du aldrig, men hør, hvad Guds ord siger. Gud beviser sin kærlighed ved at Kristus døde for os, mens vi endnu var syndere. Mens der endnu ikke var den mindste tegn til forbedring eller forvandling. Og det er derfor, vi præster altid siger til folk, kom som du er, med dit onde, hårde, kolde, urene og fattige hjerte. Til Jesus er endnu synderes ven. Tag imod den kærlighed, der tilbydes dig i ordet i dag, og lev så dit liv i Guds kærligheds solskin. O Gud, vi takker dig for din grænseløse kærlighed, og vi beder dig, at ingen må stå din drejende kærlighed imod og gå fortabt, men at alle, som lytter, må lægge sig ind til dit varme hjerte og smage, erfare og opleve din kærlighed. Amen. Da fristeren første gang mødte mennesket, var det med et ganske lille og tilsyneladende uskyldigt ord på 3 små bogstaver. Mund. Mund Gud virkelig har sagt. Og det underlige var, at mennesket troede fristeren mere end Gud, og handlede som om Gud ikke havde talt eller ment det, han sagde. Bagefter blev de klogere, disse 2 første syndere, men der var det for sent. Herligheden var tabt, og med den det evige liv hos Gud. Men slægten tog ikke lære af deres erfaring eller senere af menighedens indtrængende formaning op gennem tiderne. Bestandig lød fristerens beroligende, mund Gud virkelig har sagt. Og han, løgnens far, blev troet gang på gang og adlydt, ja påkaldt. Han blev i sandhed denne verdens Gud, som Paulus siger. Når Gud sagde til slægten, at stadig frygteligere krige med hungersnød og pest i kølvandet ville blive følgen af slægtens ulydighed mod Herrens Gud, så sagde djævelen mund.
og mennesker sang med på omkvædet. Det går nok ikke så slemt, som præsten prædiker. Og så gjorde man nøjagtigt, hvad man selv ville, og erfarede, at hvert ord, der udgår af Herrens mund, er sandhed, selv det strengeste. Men skønt man så det gang på gang, ville man ikke indse og give Gud ret. Nej, hellere fulgte man den næste forfører, og vågede endnu en gang at regne med, at Gud kan ikke nænde. Derfor haster vi nu mod en 3. verdenskrig, frygteligere end noget menneske kan forestille sig. Gud har sagt det. Når Gud siger, at de gudløse, de uomvendte og de navnkristne går fortabt i evighed, så visker Satan mund, og det moderne menneske forarves og siger, at det kan en kærlig Gud ikke nænde. Det er blot snæversynede mørkemænds tale. Så viser man denne ubehagelige sandhed fra sig, og føler sig en stund helt lettet derved. Man gør lige, hvad man vil. Der er jo intet at frygte for. Og man griner bredt af dem, som drevet af Jesu Kristi ånd, gør, hvad de kan for at standse de arme, forvildede mennesker. Indtil grinene den dag stivner i rædsel i fortabelsens afgrund. Så var det dog sandt alligevel. Min kære ven, som nu lytter til dette budskab, vil du tro Gud? Eller tør du virkelig vælge at tro løgneren, skønt han gang på gang bliver afsløret som din værste fjende? Gør som jeg siger, og I skal erfare, om læren er fra Gud, siger Jesus. Og hele Jesu Kristi menighed op gennem alle tider vidner som med en mund. Vi erfarede, at Jesus taler sandt. Tør du vise dette enstemmige vidnesbyrd fra dig? Jeg ved, at om du gør det, der handler du imod en røst i dit eget hjerte, som i dette øjeblik tydeligt siger dig, dette er et kald fra den hellige, levende Gud. Se dog, hvilken guddommelig kærlighed, der nu møder dig. Trods din modstand indtil i dag, indbyder Jesus nu dig til at komme. Tro så ikke ham, som i baggrunden visker sit lokkende. Det kan du gøre en anden gang. Nej, i dag, når I hører Herrens røst, der forhærd ikke jeres hjerter. Hører du? I dag, du ejer kun et nu. Amen.